Halløj venner, er vi lige i julestemning? Ellers så føler jeg godt, at vi kan se at komme det. Så i dag vil jeg simpelthen dedikere denne vlog til, at vi skal i julestemning. Det bliver en lille mission. Jeg føler seriøst, det er december måned lige om et øjeblik. Så nu må vi gerne købe julepynt og så videre. I hvert fald sådan forberedt til det. Det er ikke fordi, jeg sådan har tænkt mig at pynte op til jul i dag. Men lidt julestemning må vi altså godt føre ind i huset. Så det er min plan i dag. Vi skal ud og shoppe lidt. Jeg har fået en pakke hjem. Vi skal lave lidt om. Vi skal høre noget julemusik, spise nogle pebernødder og måske se en julefilm eller sådan noget. Ej, det skal nok blive en rigtig dejlig dag det her. Så ja, det er faktisk det der planen. Nu skal vi lige have gardinet op herinde. Inden jeg lige skal ud af døren, så skal de have ryddet op. Jeg har været i gang med noget morgenmad smoothie, halløj. Så det skal de have ryddet op. Så tror jeg så, at vi skal kigge på den der pakke, jeg har fået hjem, inden jeg render nogen steder. Fordi nu har den stået derude. Og jeg glæder mig virkelig lige til at åbne den og se. Very exciting. Så jeg skal nok selvfølgelig åbne den sammen med jer. Drikker også lige et glas vand. Måske jeg skal købe et eller andet jule. Jeg er bare ikke så meget til sådan julete, I ved. Hvis hvad man skulle gå over i noget gløk. Det er bare heller ikke så meget mig, alle de der krydder noget. Vi laver noget varmt kakao efter. Ej, det kunne være så hyggeligt. Genial idé. Med flødeskum. Kan I lige se Alma sidde og drikke varm kakao? Det er fornuttet. Det har hun ikke fået før. Så er planerne for dagen ligesom sat. Og når I er færdige med at se den her vlog, så er I forhåbentlig en lille smule mere julestemning, hvis ikke I var det i forvejen. Så venner, så har jeg også lige taget en jakke og min taske på. Vi åbenbart lige har lidt mere lys end det her hus. Jeg beslutter mig for, nu tager jeg afsted, tager ud og køber alt det, jeg skal købe. Og så laver jeg sådan en samlet haul-agtig, når jeg kommer hjem. Og så kan jeg også vise jer, hvad jeg har i pakken. Der er faktisk en pakke derovre, den der, som I kan se. Og så er der en mere herude. Det bliver altså virkelig spændende. Jeg glæder mig så meget til at se det her i virkeligheden. Så ja, det venter altså på os til, når vi kommer hjem igen. Nu vil jeg hoppe ud i bilen. Der var mine nøgler. Vigtigt, vigtigt for lige at låse døren. Jeg skal jo ind og handle ind, så vi skal selvfølgelig have et net med, så vi kan få noget aftensmad i dag, som også bliver noget julet, har jeg besluttet mig for. Jeg vil lave brune kartofler, brun sovs og rødkål og alt muligt lækkert. Det er der ikke nogen, der kommer til at klage over. Jeg glæder mig allerede så meget til, at vi skal spise. Nu skal jeg huske at tage den her med ind. Let's go to Rosengårdscenteret. Ej, skal jeg lige gå ind og hente en pose mere? Jeg går lige ind og henter en pose mere, så er jeg i hvert fald på den sikre side. Så har jeg lige parkeret herude foran Rosengårdscenteret. Jeg er mega sulten, og det er faktisk også ved at være frokosttid, så jeg tænker, at jeg skal købe et eller andet frokost med mig hjem. Men min plan er, at vi skal en tur i Søster Migræne og Tia, fordi nu har jeg været der et par gange, hvor jeg har kigget på alle deres julesager. Jeg har ikke købt noget, så det bliver altså i dag måske noget gavepapir og sådan lidt. Vi skal også en tur i Føtex og handle ind til aftensmaden. Jeg har lyst til at lave brune kartofler og brun sovs og alt muligt lækkert. Så det skal aftenens menu altså stå på. I kan godt fornemme, at vi virkelig er i julevibesne. Så nu vil jeg bare hoppe ind og selvfølgelig prøve at tage jer lidt med rundt. Fyldt nogle poser her og handler alt muligt. Jeg har simpelthen været ude i bilen og lægge det første af dag, fordi jeg vidste, at jeg ikke kunne have det hele. Meget vellykket det her. Okay venner, det var en ekstrem succesfuld shoppetur det her. Hold da op, der er i hvert fald ikke for lidt at gå i gang med derinde. Der var seriøst så mange fine ting, og jeg glæder mig helt vildt til at vise jer det hele, når jeg kommer hjem. Jeg har købt et stjerneskud med, fordi det var der simpelthen tilbud på i dag. Så det skal jeg hjem og spise til frokost, og så skal jeg nok vise jer alting bagefter.
Så venner, nu er jeg klar med mit julehaul, tror jeg godt, jeg kan kalde det. Jeg tænker, vi starter med den største pakke her. Og så skal jeg nok vise jer alt, hvad jeg også har fundet i dag. Det skal nok blive rigtig godt, det her. De her pakker, det er noget, jeg har bestilt inde hos Desenio. Og det er jo snart Black Friday. I den forbindelse har jeg fået lov til at give jer en ekstraordinær rabatkode og tidlig adgang til hele udsalget. Min kode, den hedder LouiseBW for Black Week og giver altså 55% rabat på plakater, så giver den 10% rabat på rammer, og så giver den altså også 10% rabat på personlige plakater, som der aldrig plejer at være rabat på. Så det her, det er altså Desenios sådan største Black Week nogensinde. Min rabatkode gælder her fra den 19. november til og med den 24. november. Og jeg har, som I måske ikke gæt, fundet mig lidt julede plakater, men de har selvfølgelig en masse andet derinde også. Jeg er selv mega spændt på at se det. Så jeg tænker egentlig bare, at jeg vil få åbnet og vise jer, hvad der er i. Se lige en gang. En lille julepude. Ej, hvor er det hyggeligt, seriøst. Jeg er gået all in. Har også valgt en rød pude. Og den matcher altså en af plakaterne, som jeg også har fundet derinde. Så I skal virkelig lige glæde jer til at se det færdige resultat. Der er jo også andet end plakater inde hos Desenio, faktisk. Som jeg fandt mig altså lige de her puder, som jeg synes kunne gå sådan ret godt i spil med de plakater, jeg har valgt. Der er sådan en her også. Let it snow. I kan godt se, man kun kan komme i julestemning med det her. Og den sidste pude, som altså er lidt større end de andre. Det er sådan en lille snifnuk her. Ej, jeg synes, de er så mega fine, dem her. Det skal nok blive godt. Så har vi også plakaterne her. I skal selvfølgelig også nok få lov til at se dem på væggen, så man sådan lidt bedre kan forestille sig. Men der ligger altså lige en rulle. Ej. Se lige, hvor flot. Den er ægte julet og i virkelig flotte farver. Okay, jeg har valgt nogle lidt forskellige store plakater, som I nok lige skal få at se ordentligt om lidt. Og så har jeg altså også fundet denne lille en. Den skal vende sådan her. Det er en lille cute mistelten i sådan noget guldnød også. Virkelig, virkelig cute. Prøv lige at se den her. Et snelandskab. Ej, altså. Det her, det kan kun blive godt. Nå, men så til de andre ting, jeg har været ude at finde i dag. Først og fremmest et lille ærnestyr her fra Føtex. Jeg fandt altså den her i Føtex og synes, den er virkelig cute. Og tænker sådan lidt, at jeg skal bruge den i noget juledekoration, lyshaløj. Der kunne den være ret cute til. Så har jeg fundet noget gavepapir. Gud, vi mangler da en pose. Ej. 2 sekunder. Der er selvfølgelig også lige den her pose, fordi der er mere gavepapir. Det her, det var 2 ruller, jeg fandt inde i Basic and More. Meget, meget cute. Og så er jeg åbenbart gået over i noget rød her inden fra 10'er. Men jeg synes simpelthen, at den her med hjerterne er så mega fin. Og så har jeg købt noget matchende gave, halløj, til at fremærke og sådan noget til. Det skal nok blive godt, det her. Det er altså dem, der er lige her til en 10'er. Så fandt jeg også denne lille æske med noget sådan garn og så de her til- og fremærker, som også matcher. Jeg kan godt lide, når sådan alle mine gaver matcher på en eller anden måde, også selvom de skal sådan ud forskellige steder. Men det er altså lidt cute. Så er der en lille malebog. Jeg har virkelig fundet noget krægerhaløj til Alma, fordi jeg tænkte, det kunne være virkelig hyggeligt. Men det her, det er sådan en lille vandmalebog. Hun er blevet virkelig, virkelig glad for at tegne. Så hvis man putter vand på den her lille dims, så kan man altså tegne, og så kommer nogle farver frem. Det tænker jeg er en god idé til hende. Måske i noget adventsgave, faktisk. Det kan godt lige være, at jeg skal gemme den til det. Så er der denne her, også virkelig, virkelig cute. Det kan også være, at jeg lægger den i noget adventsgave. Det er sådan nogle vinduesklistermærker, som jeg tænkte, vi kunne have siddende her i køkkenet. Jeg ved godt, det ikke er sådan super pænt, men man bliver åbenbart lidt mere ligeglad med sådan noget. Fordi jeg tænker, at Alma ville synes, det var sygt hyggeligt, og så kunne de sådan hænge nede i hendes lille højde. Så dem har jeg altså også fundet i 10'er. Noget andet krægerhaløje til Alma, det var altså den her. Jeg ved endnu ikke lige, hvad vi skal bruge det til, men jeg føler, hun kunne hygge sig med at sidde og gøre noget med de her piberensere. Så fandt jeg også denne her, som er virkelig, virkelig cute. Det er sådan en gavekurve, som man så selv kan fylde op. Og så er der altså det her sådan hø til nede i. Og der er det her, som er noget cellofan, man ligesom kan sådan sætte rundt om. Og et lille gavemærke. Det synes jeg bare var virkelig cute. Tænker til en eller anden julegave, jeg skal fylde op med noget. Jeg ved ikke til hvem endnu. Men det var i hvert fald en god idé. Jeg fandt også lidt juleservietter og nogle klistermærker også til Alma, så hun kan sidde og klippe klistre. Så det var det inden fra 10'er. Så var jeg altså også en tur i Søsterne Grene, hvor jeg fandt alt muligt virkelig, virkelig fint. De har så meget fint til julen især. Først og fremmest var der altså sådan nogle små juletræer her, og jeg synes, at de er så flotte. Jeg er især vild med den her farve, men jeg tænkte, det kunne være ret cute at sådan have stående sammen. Så de er altså fra Søsterne Grene. Det her, det er typisk mig. Men jeg fandt det her lille
krus, også virkelig, virkelig cute og fint i farverne. Der er altså de her små juletræer på og sådan nogle gulddetaljer, så sådan et købte jeg et enkelt af. Vi har også et andet julekrus stående, så jeg tænkte, det kunne være lidt cute at have lidt forskellige slags. Så fandt jeg sådan en krans her af nogle kogler, hvor jeg følte, at der kan stå noget lys og noget halløj, og så måske den her til. Kan man sådan se det lidt for sig? Det kunne være lidt cute, føler jeg. Så ja, den synes jeg altså var virkelig fin til 46 kroner. Lidt pricey alligevel for sådan en her. Men ja, hvad ved jeg. Noget andet virkelig, virkelig cute, det er sådan en lille handske her til Alma. Så cute. Den blev jeg altså også lige nødt til at købe med. Så fandt jeg også lige nogle små spænder til hendes hår. Det kunne vi virkelig godt bruge, så det ikke altid behøver at sidde op i sådan en elastik. Men det er altså bare alt for langt til, at det ikke er sat. Så der var lige sådan nogle minispænder her, som jeg tænker passer perfekt til hendes lille hoved. Så har jeg købt sådan nogle stjerner her. Jeg tænker, jeg venter med sådan at pynte op. Men nu har jeg i hvert fald købt dem, så vi har dem. I kan måske lige sådan se den her, hvordan den ser ud. Men det er altså sådan en, man folder ud, og så kan de sådan hænge. Og det følte jeg også bare kunne være virkelig fint at have hængende her i vinduet. De kommer både i den her beige, sådan papirsfarve-agtig, og så kommer de altså også i hvid. Og jeg var så i tvivl om, hvilken farve jeg skulle tage. Men jeg endte med den her sådan beige-agtige farve. Og så har jeg købt dem i to store og tre små. Også inde i Basic & More fandt jeg lige sådan nogle små kageudstikker. Vi holder jo hvert år bagedag med min mormor. Så jeg tænker, jeg skal lave en eller anden dej af en eller anden art, hvor man kan stikke ud med de her små form. Det kunne i hvert fald være noget for Alma, følte jeg. Og det sidste, det er altså to malebøger, fordi som sagt, så er Alma virkelig, virkelig blevet glad for at tegne. Så jeg fandt altså de her to forskellige, sådan en juleen. Der er alle mulige sådan forskellige julemønstre, men det er jo ikke fordi, det betyder så meget, for hun tegner bare ud over det hele. Men det er ret hyggeligt, at der lige er nogle motiver i, når hun sidder og tegner. Og så var der altså den her unicorn, sådan glitterbog med alt muligt glitter på siderne her, som også kunne være lidt hyggeligt. Og igen nogle klistermærker. Jeg ved ikke, om det er noget for hende, men altså, det må vi se. Nu har vi det i hvert fald. Jeg tænker kun, det her det falder i god jord. Så det var det, jeg fandt. Også sådan lidt kalendergaver og sådan noget, fordi det kan være, at jeg også bruger det her til det. Eller nu siger jeg kalendergaver. Jeg tror mere, at det bliver nogle adventsgaver, vi giver. Fordi jeg tror, at kalendergaver bliver sådan lidt for mange sådan små ting, så vil jeg hellere købe nogle lidt mere, lidt større og brugbare ting og give hver søndag. Jeg har altid selv fået adventsgaver. Det tror jeg altså, det vi kører med herhjemme. Nu vil jeg få spist min frokost. Jeg fik købt et stjerneskud med hjem. Det står simpelthen lige her. Så det skal jeg have til frokost, og så bagefter så skal jeg i gang med at sætte plakaterne i rammer, fordi det føler jeg godt, man kan allerede nu. Det må man gerne. Det her ind til stuen, jeg tænker, at jeg vil have skiftet denne her ud, og så den derovre, og de to, der hænger derop. Det kan kun blive rigtig godt, det her, føler jeg. Hvad siger du? Kan du sige æbleskive? Ja. Kunne du tænke dig nogle af dem? Prøv at se. De er varme, ikke? Kan du tage bakken? Pas på, at de ikke falder ned. Så tag det med over. Så er der æbleskiver. Ja, de er varme, ikke? Varme. Så bare sæt dem herover. Perfekt. Så skal vi lige puste på dem. Pus. Vi har simpelthen sat en julefilm på. Vi er gået i gang med at se Grinchen. Så det skal vi også lige hygge med. Varm. Imens at Alma lige får nogle æbleskiver. Du skal puste på den, skat. Det var godt. Så er der bare julehygge, hva' skat? Og jeg har lige taget det nye krus her i brug. Jeg synes altså, det er ret fint. Og det bliver altså bare lige til noget kold kakao i den her omgang. Er det lækkert, skat? Det er flormelis. Kommer der flormelis ud over det hele nu? Prøv at se, du skal dyppe den her i. Prøv at dyppe æbleskiven. Sådan der. Haps. Så kan vi se videre på julefilmen. Se lige en gang, hvad jeg har fået bikset sammen. Så er der simpelthen noget julemad, der lige skal hen på bordet. Er du klar til at spise julemad? Det ser lækkert ud, hva' skat? Det er varmt, vi skal puste på det. Det her, det er altså julebordet-ish, fordi vi har lavet pomfritter til og noget kylling. Og så er der noget sovs, og nu har jeg altså bare lige puttet flødesovsen, derfor den ikke er blevet så brun mere. Så er der rødkål, dem her, brune kartofler selvfølgelig, meget lækkert, og noget julemandskola. Så bliver det simpelthen ikke bedre, det her. Må jeg se, hvad du har fået på? Hvad er det? Danser du?
Du har fået nattøj på, ikke? Julenattøjet. Vi kører simpelthen stilen i dag. Ja, kan du se, der er rensdyr på dine natbukser. Og der på maven. Dit hår, skat. Så er du bare klar til at sove nu.